Du kan nemmere end nogensinde lave og få bogført dine fakturer. Det første, du gør, er at gå ind i økonomisystemet Microsoft Dynamics NAV. Så klikker du blot på Ny faktura og vælger den kunde, som du skal sende din faktura til. Så vælger du, hvilken vare og hvilket antal det drejer sig om. Så klares resten automatisk. Alle kontaktoplysninger om kunden, navn, adresse osv. samt vare og antal udfyldes automatisk på din faktura med et par klik. Nu mangler du blot at klikke på Bogfør, Bogfør og udskriv, eller Bogfør og send. Så er din faktura bogført. Nemmere bliver det, hvis det ikke er at lave, bogføre eller sende fakturaer til dine kunder.